MetroXpress har lavet en undersøgelse, der viser, at 40% af danskerne synes, det er pinligt, når deres mave rumler, hvis de er i byen, enten på en restaurant, eller en café, eller i teateret, eller lignende. Så nu er vi taget på gaden for at høre, hvorfor er det, det er pinligt, og hvad gør danskerne, når deres mave rumler? Synes du, det er pinligt, når din mave den rumler? Ja, så altså, hvis det er sådan i en situation, hvor det er så helt stille, for eksempel i en klasse eller et eller andet andet sted. Jeg synes ikke, det er pinligt, for eksempel i metroen eller i bussen eller toget, fordi det kan man jo ikke rigtig høre det. Tine, når din mave rumler, er det så pinligt? Ja, det synes jeg. Jeg synes ikke, den skal sige lyde. Hvorfor er det mærkeligt, eller hvorfor er det pinligt? Jeg tror, det bliver lidt intimt, at min mave den siger lyde sådan sammen med andre. Det er sådan lidt grænseoverskridende på en eller anden måde. Synes du, det er pinligt, når din mave rumler? Nej, det synes jeg ikke. Slet ikke? Nej. Når den siger lyde og alt muligt, og alle andre kan høre det? Så er det nok bare, fordi jeg er sulten. Så kan det være, der kommer en og giver mig noget mad. Synes du, det er pinligt, når din mave rumler? Ja, det synes jeg. Hvorfor? Jeg synes, det vækker lidt opmærksomhed, som måske er lidt pinligt, når man sidder i et offentligt rum. Vel, det også er pinligt, hvis den gør det derhjemme, og din kæreste hører det? Nej, så tror jeg, vil være ret ligeglad. Okay. Så det er noget folk, du ikke kender, der hører det? Ja. Det er sådan et offentligt rum, ikke? Ja. Jeg tror bare, det handler om, at man kommer med nogle lyde, som ikke er mening. Nej. Altså nogen, du mener, du kan ikke gøre noget ved det, eller? Jeg kan ikke rigtig kontrollere det, nej. Men hvorfor er de lyde pinlige? Det ved jeg faktisk ikke. Er det på linje med at slå en prut? Er det lige så pinligt? Så det er jo også nogle lyde, du ikke kan kontrollere. Ja, det kan også godt være pinligt. Der er vel mange ting omkring en, som er menneskelig natur, som man undertrykker, altså vi ikke. Jeg har ikke tænkt over, hvorfor det er sådan, men det er det vel bare i mange tilfælde. Ja. Hvad gør du så, når din mave rumler, og du sidder i klassen? Gør du noget specielt? Ja, jeg retter mig lidt, sådan, du presser lidt til maven, lader som om, jeg ved ikke, hvad. Nej. Ja. Du sidder ikke og tyser på maven? Nej. Jeg har faktisk oplevet nogen, der sidder sådan, og sidder. Ja. Men gør du noget først, så forhindrer det, når du kan høre, at din mave begynder at rumle? Jamen, så tager jeg mig sådan lige til, og siger sådan, hov, eller jeg tror ikke, jeg kan gøre så meget ved at forhindre det, men når den rumler, så gør jeg nok et eller andet for sådan lige at afbøde det værste. Sådan. Hvad gør du så, når din mave rumler? Prøver du at forhindre det, eller? Nej, der er ikke andet end at grine lidt af det, og så kom videre. Har du oplevet, at nogen de siger, hey, altså, hvor din mave rumler, hvor er det mærkeligt? Nej, det plejer bare at være sjov og ballade, når det sker. Har du oplevet, at der var nogen, der sagde, ej, din mave den rumler, det er pinligt, eller har sådan kommenteret på det? Ja, jeg har oplevet, at kollegaer måske siger, når du er måske lidt sulten i dag, eller noget af den stil, ikke? Ja. Bidrager det til at gøre det endnu, altså gøre det mere pinligt, at de kommenterer? Jamen, jeg tror også, det lidt hænger sammen med det, at det er derfor, man selvfølgelig synes, det er pinligt, ikke? Ja. Gør du noget for så at forhindre det, når du kører, eller hvad gør du, når din mave rumler? Så tror jeg måske bare, at jeg spiser lidt mad, og får det til at stoppe på den måde, ikke? Ja. Synes du selv, det er vildt pinligt, når andres maver rumler? Tænker du så, ej, hvor pinligt? Nej, men slet ikke. Jeg ved, altså, jeg synes også, det er pinligt, når jeg er sådan, på et workout-center, fordi jeg tænker, sådan, folk kigger på mig, eller jeg er ude at løbe, men jeg kigger aldrig selv på folk, så jeg ved ikke, om det var sådan... Det er lidt fjollet at være pinligt over. Ja. Synes du selv, det er pinligt, når du kan høre andres maver rumler? Tænker du, ej... Nej, det gør jeg faktisk ikke. Nej, jeg kender det jo godt, så... Hvorfor er det så pinligt, når din gør det? Ja, det er et godt spørgsmål. Ja. Det er jo meget naturligt, tænker jeg nu, at det er jo egentlig fjollet. Altså. Synes du selv, det er pinligt, når andres maver rumler? Nej, det er fordi, så er det jo sjovt. Ja. Kun pinligt, når det er en selv. Ja. Godt. Så vores lille undersøgelse viser altså, at det er pinligt, når maven rumler. Men danskerne kan ikke rigtig forklare, hvorfor det er pinligt. Og de synes heller ikke, det er pinligt, når deres sidemands mave rumler. Så måske er det faktisk ikke så pinligt, og vi skal bare stoppe med at være flov over det.